Søndag den 26. maj 2024 var der igen fernisering på en udstilling i Sankt Markus Kirkens store sal. Denne gang udstiller patchworkeren Hanni Bjerre Christensen en lang række af sine smukke og farverige arbejder, både tæpper, løbere, tasker og meget mere. Hanni er uddannet lærer med håndarbejde som linjefag, og hun har i mange år været aktiv i Dansk Patchwork Forenings bestyrelse. Udstillingen er åben på hverdage mellem 9 og 13 og lukker først efter Aarhus Festuge i begyndelsen af september. Måske også sådan i selve fremgangsmåden, når man arbejder med patchwork. Altså det der med at stykke noget sammen af flere forskellige dele. Mere moderne kan det vel næsten ikke blive. Det er jo også det, vi nu om dagen forventes at gøre med vores identitet. Det er jo næsten sådan identitetspolitisk korrekt. Jeg har glædet mig rigtig meget til at vise jer nogle af alle mine mange patchwork-arbejder. Hvad er patchwork, kunne nogen af jer spørge? Ja, hvis I spørger min mand, så er det noget med at klippe noget stof i stykker og så sy det sammen igen. Ja. Og det er jo ikke helt forkert. Rundt omkring i verden har der været syet patchwork i mange, mange år. Der er fundet patchwork i Kina, i Indien, i Egypten fra før Jesu fødsel. Og cirka i 1100-tallet bragte korsfarerne det med til Europa. Jeg ved ikke præcis, hvornår det i nyere tid er blevet moderne at sy patchwork. Men mit gæt vil være omkring 1950'erne eller 60'erne. Der er meget diskussion om, hvad rigtigt patchwork det er. Nogle mener, at man skal sy af rester. Andre mener, at det skal være håndsyet. Efter min mening er der ikke noget, der er mere rigtigt end andet. Jeg mener, at glæden ved at sy patchwork er det vigtigste. Glæden ved at sætte stofferne sammen, glæden ved farvernes harmoni, glæden ved at se arbejdet vokse, og glæden ved til sidst at stå med et færdigt produkt. Jeg elsker at lade symaskinen snurre, mens jeg har en god roman eller en interessant podcast i ørerne. Tak endnu en gang til jer alle sammen for at komme her i dag. Tak skal I have.